Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Rigger. Har vi fat i en rigtig god og praktisk sandal, lavet den her flotte blå farve. Lavet i imiteret skind, og så har den de her tre regulerbare velcro-remme, så man nemt kan indstille den efter fodens bredde. Indvendigt er der neopren, dejligt blødt og rart her på med bare tæer. Blød sål indvendig, lækker blød og fleksibel bund, der også er stødeabsorberende. Sandalen rummer godt i bredden, men er lidt lille i størrelsen, så man skal lige vælge nummeret større end det, man plejer. Har lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.